Hej og velkommen Bushcraft.dk til de smukke omgivelser. Det er så alt mit lort. Jeg har påtaget mig den opgave at teste et Bushbox Outdoor Stove fra Bushcraft Essentials. Nu skal jeg lige finde min tegnbog frem, fordi den lille fætter, den fylder ingenting. Den kommer af den her fine lille nylon taske på, hvad man kalder det. Den vejer 270 gram. Det er jo ingenting. Som I ser, den er ikke særlig tyk. Og den passer lige ind i en tegnebog. Eller skjortelomme, hvad man nu har. Den er 11,5 cm i højden, 9 cm i bredden, og den er lavet af rustfri stål, som er 0,5 mm tyk. Det er hvad der er i pakken. Der er en pose, et visitkort, et klistermærke og en instruktionsbog. Går nok på tysk, men det går nok. Sættet består af en side, gang 2, og en, hvad kan man kalde den, bagplade, og en front, hvor du kan putte brændet ind. Så er der den her smarte en, der sidder i bunden, som opfanger al asken. Og en grillrist, som har flere formål. Og 2 små stænger til at sætte i toppen, til hvis man har en lille potte eller kop, hvad man nu bruger. Det hele samles med, at man tager bundpladen eller bagpladen, og så sidder der de her tapper, som skal passe sammen. Således. Så det næste man gør, det er at man tager resten til aske. Og den har flere funktioner. Den kan sidde heroppe, hvor der er en lille slot til det, som gør, at du kan bruge Esprit-tabletter, som du så lægger her, og sætter dit kar ovenpå. Men ydermere har du en trangirbrænder, hvilket jeg ikke har. Når den har så sat over foran, så den kant her, og den her, den passer nøjagtigt med en Esprit-brænder. Så det er lige til at sætte i. Det er jo skide smart, hvis det er vådt, og man ikke kan finde noget tørt brænde. Askepladen sidder nederst, så den beskytter skovbunden, så der ikke går ild i den. Og så mangler vi en ting. Det er fronten. Sådan, fiks og færdig. Det tager jo ingen tid. Og den virker rimelig holdbar, som I kan se. Jeg har prøvet at ryste den og gøre ved, og der sker intet. Så sidder der 2 hakker heroppe til at sætte de her små stænger i. Så hvis man har en mindre pot, som ikke kan støtte på de 4 kanter. Nu vil jeg få gang i den og teste, hvor lang tid det tager at koge en halv liter vand.
Starter med mit Tinder bundle med noget chaff cloth og nogle meget tynde grene og lidt tykkere og nogle lidt større stykker. De er cirka en tommelfinger i længden. Mere er der ikke plads til. Jeg kan desværre ikke filme det, når jeg tænder det, fordi det er lidt kævt med mit gamle kamera. Så jeg vender lige tilbage. Som I kan se, er der godt gang i den. Og det er bare med mit Tinder og de små kviste. Så jeg skal have noget lidt større brænde i. Jeg nu går over til de lidt større stykker brænde, som I kan se. Og den brænder forholdsvis hurtigt. Det er noget overrasket over. Jeg vil lige tage en pind med og putte i. Jeg bruger stykker, der er tommelfingerstørrelse. Måske lidt længere. Alternativt kan man jo bruge toppen, men så skal man jo have til at have tingene af, hvis man er ved at koge noget. Jeg vil teste, hvor lang tid det tager at koge en halv liter vand i min 750 ml titaniumskop. Og som I kan se, så er den fyldt op til 1 liter. Så der ryger halvdelen i. Ja, okay, lidt over. Det gør ingenting. Jeg skal snart have noget kaffe. Jeg vil nu sætte vandet over brænderen, og lige snart jeg har sat den på, så starter mit stopur på telefonen. Det er nok lidt svært at vise, fordi solen skinner så meget. Ah, det duer ikke. Nå. Det må filmes bagefter inde i skyggen. Men jeg lader i hvert fald stopur køre. Og jeg kan så sige, at den skal fodres rimelig tit med brænde, fordi de små kviste, de er hurtigt brændt ned. Som I kan se, skulle jeg puste en gang. Der er rigtig mange gløder i den.
Men vi lader kameraet køre. Hvis ikke det vælter ned. Det gjorde det lige før. Så jeg må lige resette. Det blæser rimelig meget lige her. Og der er ingen problemer med at lægge branden ind her. Fungerer fint. Også med de lidt tykkere pinde. Som I kan se, tager det jo ingen tid, før de mindre kvister er brændt over. Hvilket jo bare viser, at der kommer masser af ilt til forbrændingen. Du kan høre, at vandet begynder at småboble. Men jeg vil op og have det, der hedder rolling boil.
Så, mine damer og herrer, så koger vandet. Som I kan se, masser af bobler. Vi løber lige hen og kigger på stopuret. Et lille kvarter. Det er fint. I forhold til, at brænderen ikke er større. Da jeg har drukket mit kaffe, passede det med, at gløderen var brændt ud. Og jeg kunne tømme brænderen. Den køler relativt hurtigt ned. Der er selvfølgelig noget sod. Det vil jeg også teste, hvordan man kan gøre det rent. Bare med en skuresvamp og noget sulfo. Men jeg er overbevist om, det skal nok gå. Jeg kan ikke se noget, der er warpet på grund af varmen. Så det lader til at være en rigtig god kvalitet stål. Og den er jo solid som klippe. Så jeg vil pakke sammen og komme hjem og gøre rent. Så er vi kommet hjem, og jeg vil nu teste, hvor nemt det er at gøre rent. Ikke noget fancy. En ganske mindre skuresvamp. Med lidt sæbe fra Netto. Og så lige et tip. Når jeg bruger brænder og andre ting, der bliver sodet, så smider jeg det i en tynd affaldspose, så jeg kan sode over hele min rygsæk. Som I kan se, er der kommet lidt farve på. For at ikke falder i søvn, så vil jeg tage den, der er allermest klam og ulækker, og gøre den ren. Eller prøve på det. Det er umiddelbart, der er valget mellem de to her. Så vi tager den, der er mest klam. Ketchup og knofedt. Jeg kan umiddelbart sige, at det er rimelig brandfast. Men så kan man få nogle lidt kraftigere rengøringssvampe. Det burde gøre tricket. Jeg tror, det hedder en grydesvamp, og ikke en rengøringssvamp.
Sådan umiddelbart er den nok til at få ren. Men der vil altid være nogle ting, der er fysisk umulige at få af. Det kender jo alle fra diverse aluminium, kar, stål og titanium, hvad vi nu har. Så er rengøringen gjort færdig. Det var den her. Der var helt sort. Så med noget ståluld og med sæt, så er det ingen sag at få gjort rent. Jeg nævnte tidligere lidt om spidtabletter. Placeres ind på risten, hvor den er nem at skubbe ind, hvis der skal flere ind. Ingen problem. Men den lille sjove rist her har sådan nogle kanter, som passer. Det kan man se det. Der og der. Der kan man købe en ekstra inde på hjemmesiden, som man simpelthen lægger herop. Så fungerer den som en grillplade til en bøf, eller hvad man nu har lyst til. Den lille streg eller hul, der er der, passer til en Trangia spritbrænder. Og den passer med kanten her til, hvis man skulle have sådan en. Det er jo meget gennemtænkt. Man kan bruge lidt forskelligt brændsel, hvad man nu har. Så er man på udkig efter et hobo stove, fast brændselskomfur, hvad man nu kalder det, vil jeg da helt klart overveje den her. For den virker gennemtænkt, og den er holdbar. Jeg vil også gerne opgradere, fordi jeg har nogle lidt ældre udgaver, som I kan se, i 2 størrelser. Den lille og den store, som er lidt brugspræget. Den er nærmest ved at smelte. Jeg vil nu lige pakke dem sammen, så I kan se størrelsesforskellen. Jeg var ude på vægten. Den her er cirka 80 gram lettere end den der. Og jeg ved så ikke lige med den her, det er ikke så relevant. Men filmer vi fra siden af, er der stor forskel på, hvor meget plads du fylder ud i din rygsæk. Den har jeg brugt allermest, fordi den er så dejligt stor. Men jeg kan da godt se, at jeg kommer til at spare en del plads i min rygsæk. Hvilket er et problem, for jeg har ikke en særlig stor rygsæk. Så 80 gram oven i den vægt, jeg plejer at gøre med, det er sgu ingenting. Så tager den lille her sammenligner. Lægger ovenpå. I samme stumperen her. Så er det ikke meget galt. Det er lidt svært at gøre med et kamera i den ene hånd. Så det er da værd at overveje, hvis man gerne vil opgradere.
Så er man på udkig efter en firebox til en weekendtur eller lang tid nu man skal afsted, vil jeg da, og jeg gør det også, købe den her. Den er fin. Den er udmærket til en kop te, kaffe, koge, havregrød, hvad man nu skal. Et enkelt måltid til en person er den jo mere end fint til. Men skal man ud i de lidt større menuer med flere potter og gryder ad gangen, kunne man selvfølgelig købe flere. Det er jo op til en selv. Men altså med en enmandsbrænder er den næsten uovertruffen, vil jeg sige. Jeg synes, det er et kanonprodukt, og jeg er glad og lidt stolt, at jeg får lov at teste den. Jeg håber, I synes om videoen, og tak fordi I kiggede med. Har I nogle spørgsmål eller kommentarer, så skriver I selvfølgelig bare.